Jeg hedder Tina, og jeg har et problem med min hest, fordi jeg blev bange for den. Jeg er faldet af, og den er løbet med mig. Og nu er jeg så blevet anbefalet fra en veninde at prøve hypnose. Så jeg har ringet til Jan og inviteret ham ned på rideskolen og se mig på min hest og forhåbentlig hjælpe mig til, at det kan blive bedre, og jeg kan lære at ride den igen. Ja, men så er vi så kommet ud her i stalden hos Tinas hest. Og Tina, du er jo angst for at ride på din hest. Du har inviteret mig herned, så vi kan lave det op. På en skala fra 0 til 10, hvor angst er du for at ride tæt på din hest. Hvis 0 det er, så er der ingen angst, og 10 så er det 8-9 stykker. 8-9 stykker, så det er rimelig højt. Ja. Okay, men skulle vi så ikke gå ind og forandre det? Ja, det er rigtig fint. Så prøv at tage en dyb vejrtrækning. Så prøv en gang at lukke dine øjne. Det er rigtig fint. Og så bare ligesom gå ind i dig selv nu. Stille og roligt. Bare gå dybere ind i dig selv nu. Og så prøv en gang at få det billede frem i dit hoved. Den gang du faldt af din hest. Alt det, der gjorde dig bange. Prøv nu at lave til et stillbillede. Fuldstændig som hvis du kan stoppe den film, du ser i dit hoved. Prøv nu at fuldstændig som sad der en ventil nede i bunden af det billede. Ligesom hvis du lukker luften ud i en ballon. Så prøv at gøre billedet mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre. Så det kommer ned på størrelse af 4 stykker papir. Det er rigtig fint. Og så prøv en gang at gøre det lidt mindre igen. Og prøv at fortælle mig nu, hvor du er på skalaen nu. 7, det er rigtig fint. Så prøv at gøre det endnu mindre nu. Prøv at gøre det så lille som lille frimærke. Så alt hvad du oplever, det sker på det lille frimærke der. Og så prøv en gang at gøre det sort-hvid. Slå alt lyd fra. Prøv at tage en dyb vejrtrækning. Det er super godt. Hvor ligger du hen på skalaen nu? 4-5 stykker. Allerede så langt. Det er rigtig fint. Du har virkelig brudt det. Godt. Prøv at gøre det endnu mindre nu. Og så prøv en gang at flytte det fra dit hoved nu. Og så prøv en gang at starte med at flytte det ned i din mave. Så det er væk fra dine tanker. Og prøv en gang at flytte det helt ud af det. Fuldstændig ligesom hvis du kunne smide det ud af dine affaldscontainer derhjemme. Prøv at tage en dyb vejrtrækning. Og fortæl mig nu, hvor du er inde på skalaen. 4 på 4. Det er rigtig, rigtig fint. Det er super godt. Kan du mærke, at du har det meget bedre nu? Du er meget mere rolig nu. Det er rigtig fint. Det er rigtig godt, Tina. Se, nu vil jeg bede dig om at forestille dig den angst, der sidder i din mave, i de følelser, du oplever. Prøv en gang at forestille dig, at de sidder i din mave. Fuldstændig som et garnnøgle. Prøv at forestille dig, at nu tager jeg fat her, og så trækker jeg det ud af det. Så er det et rødt garnnøgle, der bare bliver trukket ud af. Angsten forsvinder ud af dig. Du trækker den hele vejen ud af dig. Fuldstændig spinder den hurtigere og hurtigere og hurtigere og hurtigere og hurtigere og hurtigere. Bare se, alt det røde forsvinder ud af dig. Det forsvinder, indtil det er fuldstændig væk og forsvinder fuldstændig ud. Hvor ligger du hen på skalaen lige nu? Det er rigtig fint. Vi er lige ved at være der. Prøv en gang at se. Nu sender jeg det tilbage igen, men som blå. En rolig, blå, dejlig kontrolfarve. Bare fuldstændig fylder hele din mave op. Prøv at lægge mærke til den ro, det giver dig dine følelser. Prøv at lægge mærke til den ro, som det gør op i dine tanker. Fuldstændig giver dig ro i hele din krop og i dine tanker nu. Prøv at tage en dyb vejrtrækning og fortæl mig, hvor du er henne lige nu. Det er rigtig fint. Det er rigtig fint. Og nu hvor vi har arbejdet et stykke tid på at forandre din tilstand, så vil jeg nu gå ind og slette det gamle negative program. Det program, som der gjorde dig angst. Det er rigtig fint. Og derfor vil jeg lige låne din højre arm nu. Så vil jeg bede dig om at holde den lige der. Så vil jeg bede hele din underbevidste del af dig om at tage fuldstændig kontrol over din højre arm. For nu at gå ind og slette alle de programmer og følelser og billeder, som der ligger i dit underbevidste sind. Og fuldstændig slette det. Og bare slette det, mens armen går ned nu. Stille og roligt. Og når armen er helt nede, vil al angst være forsvundet ud af dit liv. Du vil være fuldstændig fri, og det vil være nemt for dig at ride på en hest igen. Det vil være sjovt, og du vil føle dig rigtig godt tilpas på hesten. Måske vil du være meget mere komfortabel end før, og meget bedre end før. Måske vil du synes, det er meget sjovere end før, fordi nu kan du glæde dig over, at du bliver meget mere fri. Du bliver meget mere fri. Fuldstændig, fordi at hele din underbevidsthed nu sletter hver en følelse, hver en angst, hver en nervøsitet og hver en spændthed fra din underbevidsthed. Og derfor vil det om et øjeblik være nemt for dig. Bare sæt dig op på hesten og ride.
fuldstændig som du har lyst til. Det er rigtig fint. Det er bare at slette det ubevidste sind i det tempo, som er rigtigt for dig. Til fuldstændig at sætte Tina helt fri i dag. Fuldstændig slette alt, hvad der har med angst inden i Tina. Alt, hvad der har med nervøsitet at gøre og anspændthed. Fuldstændig flytte det ud af Tina. Slet det. Tina har ikke brug for det mere. Hun har lært alt, hvad hun skal lære af den angst, og derfor er det nu nemt fuldstændig at slippe den, når armen er kommet helt ned. Det er rigtig, rigtig fint. Stille og roligt i det helt eget tempo bliver du nu bare fri nu. Det er rigtig, rigtig fint. Det er super godt. Du føler dig allerede meget bedre tilpas. Og derfor om et øjeblik, Tina, vil jeg bede dig om at komme til stede her i rummet. Jeg vil tælle fra 1 til 10. På tallet 10 vil jeg bede dig om at tage en dyb vejrtrækning og komme tilbage her. Føle dig afslappet, glad og fuldstændig fri. Det er rigtig, rigtig fint. Du vil være fuldstændig i kontrol med dig selv, og det vil være nemt for dig at sætte dig op på din hest og bare ride fuldstændig som du har lyst til. Det er rigtig fint. Bare tænk på tallet 1 ind i dit hoved lige nu. Det er rigtig fint. 2. Og gør dig klar til at komme tilbage her. 3. 4. 5. Højere og højere op. Helt op til bevidstheden. Det er rigtig fint. 5, 6, 7, 8. Fuldstændig meget mere i kontrol med dig selv. Glad, afslappet, fuldstændig fri. Du kan ride på din hest, nøjagtigt som jeg fortæller dig. 9. Fuldstændig tilbage i din bevidsthed. Og velkommen tilbage på 10. Det er rigtig fint. Velkommen tilbage. Tag en dyb vejrtrækning. Og så sig lige til mig, Tina, jeg kan nemt ride på min hest. Jeg kan nemt ride på min hest. Skal vi så ikke ud og prøve det? Jo. Godt. Hvordan går det? Godt. Okay. Føler du dig godt tilpas? Helt afslappet. Skal jeg prøve? Så prøv en gang. Det er helt fint. Så det går rigtig godt? Ja. Det er super. Selvom jeg var skeptisk i starten, men jeg var ikke rigtig troet på, at det ville virke, så er jeg blevet overrasket, og det har virket rigtig, rigtig meget. Så det kan jeg helt sikkert anbefales at bruge hypnose. Tak for hjælpen.